svinger snuden. Den lavede jeg hurtigt, hva'? Nej, jeg sidder ved klaveret og lytter lidt. Hvad skal der ske? Aner det ikke. Det er en af de gange, hvor hun efter sagt, skulle vi ikke tage at lave den gang? Og jeg har ingen idé. Jeg kan fortælle dig, at jeg har vendt skjorten om i dag. Så har jeg taget den på for mange. Jeg er blevet gjort opmærksom på det, men jeg har bare ikke fået det med det nu. Det sker nu. Så får man det med. Voilà. Sådan gør vi, når vi sætter tøj på. Så kan jeg kan godt sortere mit nikotinsyre. Den skal man ikke gå. Så ved jeg ikke, hvad ellers. 26.60.